De 100.000 styk her, hvad giver det i omsætning? Løvens Hule sæson 1, jeg investerede om små 3 millioner kroner, og jeg er nærmest sikker på at få dem hjem igen. Og det er jeg egentlig fordi, at jeg kan se, at de produkter, som vi har investeret i, eller jeg har investeret i, er blevet godt taget imod, blandt andet Rick Watches. Vi vil gerne sige ja tak til tilbud. Yes, sådan. Så er der lavet forretning. Det her ur lavet på Mustang. De har jo haft en crowdfunding-kampagne, som er Danmarks største crowdfunding-succes nogensinde. Hvor de er omsat for 3,5 millioner kroner, ikke? Og det synes jeg er helt fantastisk. Altså den investering alene kan jo for mig være 50 millioner kroner værd, hvis de eksekverer ordentligt. Så kan det jo blive en succes på niveau med Skagen-urene. Vi har udviklet 15 forskellige ure, som i dag bliver solgt i 8 lande. Da Rick Watches kom ind i Løvens Hule, så jeg dem absolut som nogle ambitiøse unge drenge, og de havde virkelig styr på deres ting. De vidste, hvad de ville, og det har også vist sig i dag. De er super skarpe, var lige blevet færdige med en kickstarter, hvor de kom ud med over det dobbelte af, hvad de regnede med. Jeg hedder Emma Jorn, og jeg søger 200.000 kroner for 5% af min virksomhed. Jeg producerer feminint og cykelvenlig regntøj. Jeg havde fuldt Emma Jorn faktisk et helt år. Da jeg så kom ned ad trappen, så tænkte jeg, yes, nu er der noget for mig. Nu er det ikke bare apps det hele, nu er der noget, jeg ved noget om. Og helt fantastisk, at jeg fik muligheden for at være den, der fik lov at investere i hende, og det har jeg absolut ikke fortrudt.